I den her video, der vil vi fortælle lidt facts om os selv, og jeg starter. Da Nit og jeg, vi faktisk lige havde mødt hinanden, der var jeg så heldig, at jeg vandt 500.000 på et skrabelod. Hvad? Ja, det kan du da godt huske. Jeg havde jo penge, hver gang du skulle rejse til Bornholm jo. Hvorfor er du ikke... Men skal det din tur nu? Den første kasket, jeg nogensinde ejede, var en, hvor der stod pas på mig, med sådan en advarselstrækant fra skolen af. Ja, det var faktisk meget sjovt. Ja. Okay, da jeg tog mit kørekort for, ja, hvad er det, det er cirka 5 år siden, så den første bil, jeg ejede, efter jeg havde taget kørekort, det var en Toyota Supra MK4, og den havde faktisk næsten 700 hestekræfter. Skat. Kom nu, det er din tur. Okay. Den første rejse, jeg rigtig var på, var til Grønland. Kan I lige forestille jer det? Den første indvandrer på Grønland. Ja, og du rejste hen på dit knald og kørekort. Ja, det er rigtigt. Ja, okay. Nå, men så er det min tur. For cirka 5-6 år siden, der gik jeg til brydning, og jeg var faktisk professionel. Er det derfor, vi har fået 5 drenge? På den første rejse, der havde jeg regnet med, at der var en masse grønlandske tøser, der ville hitte lidt på mig, men jeg endte ud med, at der var en homoseksuel, der hittede på mig. Ja, men hvis I vil se en part 2 af facts som os, så kan I lige skrive en kommentar. Come as a bitch.